kan være en fordel at sidde lidt strammere i den, men nu føler jeg gør det. Men når det er sagt, hvis det er ens egen båd, så er det også lidt det mulige skub. En af de ting, som vi jo ikke gør i andre kajaktyper, udover som playboard, det er jo det med at komme op på forenden. Derfor er det, når man skal i gang med det, så er det sådan, kroppen ved ikke rigtigt, hvordan det er, at man skal lægge vægten som helt naturligt. Det er ikke noget, der man har sådan erfaringsgrundlag for at vide, hvordan det skal føles, hvor man skal lægge vægten, man nu skal stå på fødderne, mens man gør det her. Fordi det er sgu ikke noget, vi ikke ret, altså det er ret sjældent, at vi gør det i havkajak, ikke? Men det er også stort set. Det kan man selvfølgelig gøre i forbindelse med, at man er ude på bølger og det slags. Men det med at komme op og stå her, det er en rigtig vigtig ting. Så selv hvis det er banan, og vi har hverken fat i pagajen eller andre hjælpemidler, så det er måden, man gør det på. Få lagt kajakken på kant. Og prøv at regne ud. Altså, hvis jeg skal presse forhængen ned, og den er igen, så kommer det tættere på her. Hvis jeg skal presse forhængen ned, og den har den her vinkel på, så fylder den meget i vandet. Hvorimod, hvis jeg lægger den mere på kant, og skal skære den ned, så er det meget nemmere for mig at skære ned. Så derfor så er det vigtigt at styre kajakkens vending. Så det er i hvert fald en ting, som jeg anbefaler, alle kommer ind og gør. Næste skridt, som er det avanceret, i forhold til at få forenden ned, det er det der hedder dobbeltpump. Og jeg siger sådan lidt om det nu, fordi når jeg først giver lidt fri leg, så bliver det spredt, og kommer til at arbejde med hver vores ting. Så jeg tager lige lidt intro nu omkring de her ting, og så går vi ellers på vand, og så kan vi prøve at skaffe nogle af tingene hver især. Men dobbeltpump. Det handler om at få åren ned i vandet. Og det er en ting, der kræver enormt god timing med forskellige elementer. Det kræver, at kajakken har den rigtige vinkel eller hældning, sådan som jeg snakkede om inde ved bredmanden. Og så kræver det, at man laver det rigtige med forklaring. Og til sidst, når man laver det på flatvand her, så har det også ret stor betydning, hvor vores krop er henne i forhold til, om den hjælper med til at generere noget pres på forenden her. Så det er sådan lige i hvert fald 3 elementer, der skal trænes. Men til gengæld, når så man gør det rigtigt, så er der jo det kajakken på kant. Først tager man et sweep-tag ned i vandet, samtidig med at man læner sig en lille smule tilbage. Og det gør, at forenden bliver løftet op i luften. Når så man er kommet forenden skåret lidt op i luften, bagenden skal jo så ned i denne her ting også. Når så man når dertil, så skal forenden kastes frem, og så skal vi ellers ved at rotere med kroppen og presse med pagajen, så skal vi have skåret, så bliver forenden skåret ned i vandet. Jeg prøver lige at gøre det. Det går lidt hurtigt, derfor bliver det sådan lidt at dele op. Tit er det en fordel, der er lidt smule fart i kajakken samtidig. Ja, ja. Så skal det ind, og så kajakken ud til. Det, der er det svære i det er det med at lægge kajakken på kant, og faktisk også have sin egen balance en lille smule ud over siden af kajakken. Det hvor folk fejler i det, når det ikke virker, så er det som regel fordi, at de har den forkerte vinkel på kajakken. De har simpelthen ikke lagt den op på kant. Eller også så er det noget med, hvis man læner sig tilbage, når man laver sit pres. Hvis man læner sig tilbage her, så venter man, så løfter man farven op i luften, og så lander man på hovedet. Jeg taler lidt om det her dobbeltpump, fordi der er mange af jer, der garanteret vil
skulle arbejde med det. Og det kommer jeg også til at tage fat i at være især. Jeg vil lige vise, når man har fået den op på forenden, så er det næste naturlige link, det er på bagenden i den. Og når vi gør det på flatvand det her, så er det vigtigt, at vores krop er en lille smule med i det. Vi skal ikke overdrive hensyn til, hvor vi lægger os tilbage. Den skal være med i det. Plus, at det er vigtigt, at vores øjne hele tiden er et skridt foran. Nu prøver jeg lige at vise det i den her. Kajakkerne er forskellige med hensyn til, hvor nemt de går ned med bagenden, og hvor nemt de går ned med forenden. Så hvor meget man lige skal hjælpe til med pagajen, og hvor meget man skal læne sig, det er forskelligt, hvor det virker, men det kan være nogle af de ting, man kan justere på.